Ja. Det vi starter med, det er... at de ikke er overraskende, det er ikke så svært, det er, at de siger, linjer de kan ligge på tre forskellige måder i forhold til hinanden. To linjer. De kan være parallelle, sådan der. De kan ligge oven i hinanden, så er det sådan set den samme linje. Eller de kan skære hinanden, ikke? Det er det sådan set ikke noget mærkeligt. Her har de... Ja, hvordan er hældningskoefficienterne her? Hvis vi nu tænker på den gamle deres måde, A og B, hældningskoefficienterne, og så B-værdien, der var x er 0. Hvordan er de i de her tre situationer? Ja, hvor har de det her? Hvor har de samme hældningskoefficient? Hvad for nogle af dem har de? Det har både M og L og M og L. Ja, der har vi det, ikke? Ja, det var et bestemt der. Det er ikke sikkert. Her skærer de hinanden. Så her står, de kan være parallelle, så er de samme hældningskoefficient. Men ikke ligge oven hinanden, så er de forskellige b-værdi. De kan være parallelle og ligge oven hinanden, så har de også samme b-værdi. Så er det bare det samme tal, ikke? Eller de kan skære hinanden. Så snart de har to forskellige hældningskoefficienter, uanset hvor lille bitte forskel er, så vil de på et eller andet tidspunkt skære hinanden. Giver det mening, det her? Så det man kan, det er, at man kan prøve at finde ud af, hvornår skærer to linjer. Vi kender allerede noget af det fra sidste år, jeg tager bare lige eksempler her. Vi har to linjer. Vi har lige 3x minus 1. Og L. Og M havde minus 2x. Så hvis jeg har dem på den form, som vi kender fra sidste år, ax plus b, så er det nemt at finde skærerne. Jeg ved ikke, om nogen af jer kan huske, hvordan man finder skæring. Måske skulle jeg lige være smart og se, om jeg kan undgå hele tiden at slå den frem og tilbage, den her. Så vi både har det ene og det andet med. Hvordan finder jeg skæring mellem de to? Ja, det tager det sidste, og så er lige med. Altså 3x minus 1 lige minus 2x. Måske kender det fra sidste år. Jeg tager bare den der, så lige med den her. Ikke? Det er jo y-værdierne, jeg får udtrykt. Det er jo y-værdierne det samme, der skærer. Så hvad vil skæringspunktet være for de to linjer der? Hvad skal jeg gøre nu her? Så yep. Hvis I siger til eksamen, jeg flytter lige over på den anden side, så siger jeg, må man bare lige flytte rundt på ting, og så siger du, nej, jeg lægger jo en til på begge sider, men altså, det ser jo selvfølgelig måske ud som om, at det er bare har lagt til, ikke? Ja. Ja. Så er det så, så lægger jeg to x til på begge sider, hvis du er det, så er der med børnene ude, der er i gang i, så jeg kan ikke helt høre. Jeg lægger 2x til begge sider, 5x, og så skal jeg bare lige... Så skal jeg lige på 5, så x lige på 2. Ganske almindelig første klasse lige inden I har haft sidste år. Hvis jeg nu vil have skæringspunktet... Skæringspunktet, hvad mangler jeg så? Skære der var x lige på 2, men hvis nu opgaven her, at I skal finde skæringspunktet... Så må jeg have y-værdien, ikke? Når jeg har et punkt, så skal jeg have både x og y. Hvordan kan jeg finde y-værdien her? Godt. Så jeg sætter den her i en anden. Hvad er x og y? Hvad der? Y er lige med 3 gange 2. Minus 1. Så y er åbenbart lige her. Og du sagde nemlig helt meget rigtigt i en af de to. Jeg kan også sætte det i den der. 2 gange 2 er 4, minus 4 plus 9 er også 4. Hvorfor er det ligegyldigt? Hvorfor er det sætter ind i? Hvorfor er det ligegyldigt? Det er helt rigtigt, det er godt. Hvorfor er det ligegyldigt, at jeg sætter ind i den ene eller den anden? Det er to forskellige linjer. Jeg så, at det er sådan, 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 at det
Ja, det viser, hvad ny er, når det ikke har en eller anden bestemt værdi. Og normalt så får jeg forskellige ting ud af det, hvis jeg tager to forskellige ligninger her, der regner for os først. Det bliver lige bestemt af x til 2. Ja, der hvor de skærer hinanden. Ja, men x er lige med 2, så det er derfor, vi skifter x ud til 2. Ja, ja. Men okay, det som jeg spurgte om, det var, hvorfor er det ligegyldigt, at man skriver 2 i den her, eller 2 i den her? Jeg får 5 begge steder. Jeg ved ikke, om jeg forstår, hvad jeg mener. Men normalt, hvis vi har to forskellige her, så får jeg forskellige ud herfra. Så kan jeg ikke bare tage den ene eller den anden, så er det ikke ligegyldigt. Det er fordi, det jeg har fundet her, det er præcis skæringspunktet. Jeg har lige præcis fundet ud af, at når x er 2, så er det nøjagtigt det sted, hvor de skærer hinanden, hvor de har den samme y-værdi. Så lige præcis når x er 2, så er det ligegyldigt, hvor jeg sætter ind her. Om jeg sætter ind i blå, får jeg den værdi, eller jeg sætter ind i grønne, får jeg den værdi. Så det er kun fordi, det er skæringspunktet. Det er lige præcis skæringspunktet, jeg har fundet. Derfor har vi jo samme x og y-værdier. Derfor bliver mit punkt 2,5. Hvad er det mening, det der? Så jeg tror, I gjorde det sidste også. Hvis I skal finde skæring mellem to linjer, hvor I kender, hvor de på den form, som I kender, så sætter I bare den der lige på den der, og så regner det ud. I finder x, og så kan I sætte x, fordi det er en af de to, og så finder I det. Det er sådan, det er ikke så svært. Jeg kan godt være, at jeg skal vente med at gennemgå det, jeg ellers havde tænkt mig lige på lommen på til næste gang. Det er lidt varmt i gang. Så har vi den situation, hvor den på den form af x plus b plus c er lige med 0. Altså på den anden form. Hvad hedder den form? Det her. Den anden form, det? Det er også bare en linje til linje. Det er bare en anden måde at skrive det på. Så jeg ved sgu ikke, hvad du kan kalde det. A x plus b plus c er lige med 0 form. Trælleds form måske, det er ikke noget officielt ord, men det kunne måske være. Så nu har vi så en situation, hvor vi har L, som hedder x minus 2 y plus 4 er lige med 0. Og så har vi M, som hedder minus 3 x minus y minus 5 er lige med 0. Så nu skal vi finde skæringen der for de to. Og jeg kan aldrig se, om jeg har det hele med. Lyset er lidt dårligt der. Sådan. Nu kan vi ikke gøre det, som vi plejer. Det, der var smart før, det var, at når vi satte de to lige med hinanden, så var der ikke nogen y'er i spil mere. Så havde jeg x'er på den ene side og x'er på den anden side. Det var det eneste, så kunne jeg løse det, som jeg kan. Men her har jeg x, y, x, y. Så hvis jeg bare sætter det her lige med hinanden, så bliver det ikke mere. Jeg har to ligninger med to ubekendte her. Jeg ved ikke, om nogen af jer stod på det sidste år. Det er ikke sikkert. Der er to forskellige måder at gøre det her på. Jeg viser den ene, som er den mest sådan nemme at forstå. Den anden kan være en gang imellem smartere, men den første er den nemmeste at forstå, så den viser den. Så vi har de to her, vi skal finde ud af, hvad de skal have. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan sætte tegner den overhovedet. Det gør de. De bruger det, de kalder substitutionsmetoden. Substitution, jeg ved ikke, om I kender det. Det betyder, at man ligesom udskifter noget. Og det der er ideen i det, det er, hvis vi nu kan få det her lavet om til, at vi kun har én udkant, altså kun enten x'er eller enten y'er, så stiller vi af med det problem med, at vi har to udkanter. Så bliver det ligesom det var før, så kan vi isolere vores udkant med vores x'er og y, og så kan vi få hul igennem på den måde. Og det er sådan set ligegyldigt, hvad vi isolerer. I den der, der mener jeg, at vi isolerer y. Jeg gør det bare det samme, som de gør her. Fordi, så det vil jeg ikke at tage ekstra noget. Så nu prøver jeg at sige, det der står der, minus, så jeg tager den første, minus 3x, minus y, minus 5, er lige 0. Nu vil jeg gerne prøve at isolere y i den der.
Hvordan får jeg Y til at stå alene her? Jeg skal løse den her lille linje. Ja, det kunne jeg godt gøre. Det var nemt. Minus 3x minus 5 er lige med. Så derfor var jeg godt isoleret x der. Men nu har jeg fået et udtryk for Y her. Så nu står der altså, at Y er åbenbart det samme som det der. Så nu har jeg isoleret Y i den der. Så kan jeg gøre det, at jeg siger, at Y var altså det her. Og det her er kun udtryk på x. Der indgår kun x'er her. Så i stedet for y, så må jeg altid skrive det der. Så hvis jeg nu tager det der, og så putter det ind på y's plads op i den anden her, så er der ikke y'er deroppe. Så er der kun x. Så undgår vi det der med, at vi har to udkant. Så nu gør jeg så det, at jeg sætter det der ind i den anden af de to. Det er så i det her tilfælde i l. Så der kommer til at stå x minus 2 gange, og så leder jeg y minus 2y. Jeg har altså fundet ud af, hvad y er. Så ind på y's plads der, i stedet for y, så skriver jeg det der. Jeg laver det samme som y. Minus 2 gange minus 3x minus... Ej, det var det ikke. Jo, minus 5. Så det der, det har jeg sat ind på y's plads. Fordi y var jo minus 3x minus 2. Det har vi lige fundet ud af. Så skal du resten? Jo, jeg skal også have resten af. Plus 4 er lidt mindre. Giver det mening det her? Kan I godt se det? Så det jeg gør, det er, at jeg siger, okay, jeg isolerer en af de her ting. Om det er x eller y, om det er den første eller den anden, det er ligegyldigt. Nogle gange er det nemmere at gøre et sted eller et andet sted. Men man kan gøre det med hvilken som helst, man har lyst til. I det her tilfælde, så siger de, lad os prøve at isolere y ned der. Så jeg har den her med y til at stå alene. Det var jo smart set at sige, at man kan bare lige lægge y til på begge sider, så står y ved. I kan også hive alt det andet over, og så gange med minus 1 til sidst, så kan jeg også gøre det. Det er det. Så ud fra den der sammenhæng der, så kan jeg sige, at y er altså det samme som det der. Jeg ved, at i stedet for y, så kan jeg bare skrive sådan. De to ting er lige med. Så går jeg tilbage til den anden mand, og så siger jeg, der stod der y der, to gange y. Så i stedet for det y, så skriver jeg bare det, som jeg lige har fundet ud af y der. Sætter det ind på y's plads, så det bliver x minus 2 gange det, som y er, plus 4 y. Og så får vi en almindelig ligning frem. Først er der stille en gæld, men lige nu kender. Nu er x. Og der tager vi det hurtigt, så man ikke skal sidde alt for længe. Jeg gør mig bare ind i parentesen. Minus 2 minus 3x plus 6x minus 2 minus 5 plus 10 plus 4 er lige 0. Så har jeg 7x der. Jeg har 14 der. Jeg trækker 14 frem på begge sider. Og så dividerer jeg med 7. Så der står minus 2 til sidst. Ganske med i løsning. Så nu ved jeg, at x er minus 2. Jeg tror, at måske det var de samme linjer. Ja, det var det. X er lige med minus 2. Så er det nemt at finde y, fordi jeg har jo lige lavet en lille... Jeg har lige simuleret y her. Jeg ved, at x er minus 2, så sætter jeg bare minus 2 ind der. Minus 3 gange minus 2, det giver 6. Minus 5, det giver 1. Så er min y lige af. Så når jeg først har fundet x, så er det bare lige at sætte ind i den der form for y, og så har jeg et svar. Men punktet er så minus 2. Fik I fat i det sidste, eller skal I skrive det? Det er svært at se. Jeg løser bare lige og finde ud af, at x er minus 2. Ja, det er jo de der x, 7, x, lige bare med x, 7, y. Ja, det er også rigtigt. Nogle gange så har jeg skrevet y som skråskriftagtigt, men det kan folk heller ikke læse. Så jeg kender ikke sådan lige, når jeg har den sætter ind der. Så når man har to ligninger med to ubekendte, så er det her det ene måde at gøre det på. Substitutionsmetoden. Der substituerer man, udskifter.
tager en af de to, ligegyldigt hvad for en af dem, isolerer enten x eller y i den, i det her tilfælde y, så jeg får et udtryk for, hvad y er, men hvor det kun indgår x, så tager jeg det og sætter ind på y's plads i den anden. Fordi så er der ikke y, så er der kun x'er, så løser jeg ligningen fra x frem. Den x-værdi, den putter jeg så ind i den her, hvor jeg har isoleret y allerede, og så kan jeg få y'er frem.